Lone, i din nye True Crime podcastserie, der fokuserer du på britiske seriemordere. Hvem er de første, du kigger på i premiereprogrammet? Jamen, det første par, jeg kigger på, de hedder Myra Hindley og Ian Brady, og de slog børn ihjel i 1960'erne i det nordlige England, og det var nogle morsager, som kom til at ryste hele landet, fordi de var så ondskabsfulde, og de var så forfærdelige, og med de ramte uskyldige børn, og det kom til at strække sig over en lang, lang periode, hvor opklaring fandt sted, og man fandt de her lig på heden. Og ja, vi kan jo bare sige, hvis du har lyst til at høre mere om det, så fortæller Lone altså om det i Mellem Ørerne.